Jeg stemte på Ny Alliance ved sidste folketingsvalg. Ja, træk jeg 19. Mødte så Naser Khader forleden dag, hen til ham og sagde... Hvad er der, spurgte han. Føler jeg har mistet min stemme, Naser? Jeg hedder Morten, og jeg er arbejdsløs lige nu. Jeg var nødt til at sige mit gamle job op som nummerbruger til banko på grund af sexikane. Jeg ved ikke, om jeg klar over, hvor stødende det kan være for en ung fyr, når sådan en hel skare af gamle damer og råber, ryst posen. Jeg vil gerne starte i aften med en meget racistisk joke. Det håber jeg, I er friske på. Ja. Godt. Kommer her. Jeg kan godt lide at se Superliga-fodbold, efter der er kommet flere afrikanske angribere. Og det hænger mest sammen med, at jeg godt kan lide at se en nære brænde.